Velkommen til podcasten Vildmarksliv. Mitt navn Knut Brevik, og jeg redaktør i bladene Vildmarksliv, Jakt og Alt om fiske. I dag så jeg på 78 grader nord, og her har jeg gleden av å sitte sammen med Carina Bernlov og Martin Munch. De bor sammen med sine 4 barn, Styrk, Saga, Storm og Freya. 250 hunder og 11 ansatte til å stelle med hundene på Green Dog Svalbard. Dette ikke noe 8-4 jobb, Carina? Nej, det ikke det. Vi bruger at sige, det en livsstil at leve, som vi gør det. Så vi har jo aldrig helt fri, men samtidig så kan vi jo gøre andre ting, som andre ikke kan, når de på jobb, som for eksempel at drage ud på jagt. Mm-hmm. Og da vi kom hit nå, så la jeg mærke til, at da kom det en barnehageklasse fra Longyearbyen hit på besøk. Ja. Det så veldig hyggelig ut. Jamen, det også det. Vi har Yde barnehage her, og har haft det et års tid, og det en vældig stor succes. Og vores 2 yngste har faktisk begge 2 gået i den her barnehage, og været vældig fornøjde med det, på trods af, at de faktisk hjemme på pladsen, når de i barnehage. Men det har været vældig fint for os at opleve byens barn komme hit og tage del i vores liv og være med på at stelle hundene og så videre, og få at opleve det, som vi kan tilbyde her på Yde i Vildmarken. Mm-hmm. Og du har også tidligere, Martin, så har du levd av og med hunder. Du var jo, så vidt jeg vet, så var jo du i Sirius-patruljen på Grønland. Ja, så siden 96 har jeg ernæret mig ved at jobbe med hund, ja. Så det startede her på Svalbard, hvor jeg var i 2 år og jobbede for det, der hed Svalbard Vildmarkscenter dengang. Okay. Og der kom jeg til Sirius-patruljen efterpå, og var der i 3 år og mødte Carina. Og der flyttede jeg til Scoresbysund, hvor Carina boede, og så var vi der i lag i 9 år mere. Netto. Før vi tog her til Svalbard i 2011. Ja, 11 år nu. For det stedet dere kom fra i Grønland da, altså Longyearbyen fremstår jo som en storby i forhold. Ja. For det var et lite sted. Det var et vældig lite sted. Faktisk det den mest isolerede bygd i den vestlige verden. Der 800 kilometer til nærmeste naboby, eller det passer faktisk ikke helt. Der 500 kilometer til nærmeste by, som på Island. Men nærmeste grønlandske bygd ligger 800 kilometer bort, og der jo ingen infrastruktur eller veje eller nogen ting, så det går ikke an at komme sig nogle pladser. Byen den består af rundt 400 indbyggere, som alle driver med fangst i en eller anden form. Vi fik forsyninger i byen 2 gange per år med båt, og ellers så kunne der gå uger, der vi ikke havde forbindelse til verden udenfor. Så det var en vældig isoleret plads, men også en fantastisk plads at leve på. Mm-hmm. Og jeg boede der i 14 år. I 14 år? Ja. Hvad var grunden til, at du havnede der oprindeligt? Jamen, grunden var, at pappaen min han boede i Grønland i ganske mange år. Og da jeg var 15 og afsluttede 9. trin i Danmark, så var jeg lidt leg af skole og savnede min pappa. Jeg havde ikke set ham et par år. Og så rejste jeg dit. Og kanskje mamma var lidt glad for os at slippe af med en besværlig tenåring. Så jeg blev sendt til Østgrønland. Og så kom jeg faktisk aldrig tilbage igen. Jeg trivedes vældig godt der og blev fuldt integreret i samfundet, lærte at tale grønlandsk og var vældig godt integreret
i bygden. Og efter nogle år traf jeg Martin. Jeg jobbede som kok i Nationalparken i Østgrønland. Og der Martin var ved Sirius-patruljen. Og så købte vi os hus i bygden og flyttede dit og bodde der i 9 år sammen. Ja. Og hvor levde dere av der, Martin? Jamen, i lag med de lokale fangstfolkene, der startede vi op et turistselskab deroppe. Så vi havde lidt indtægt på nogle måneder om året, og resten af året, eller sådan set hele året, der var det fangst, som vi holdt på med og levede af. Hvordan oplevde du at du som ny fangstmann blev tatt imot i dette grønlandske fangstsamfunnet? Ja, det er en lidt speciel ting, fordi der ligger en grønlandsk identitet i at være fangstmand. Så, men blandt fangerne var der ingen, der så chef til det. Jeg tror, de tænker, at de som har lyst til at holde på med det og har evnerne til det, de skulle da være hjertelig velkommen. Så jeg oplevede dem som værende vældig, vældig omsorgsfulde og vældig sikkerhedsorienteret og vældig gerne ville hjælpe mig til, at det skulle gå så fint som muligt. Så i starten prøvede jeg at lure dem af, hvor man ligesom skulle holde på med det her, og hvor de fine steder var at dra. Så jeg så jo, hvor de drog, og så drog jeg efter næste dag, og der var så ingen fangstfolk, fordi jeg sådan konstant var en dag bagud. Ja. Men der var de jo flinke til at ligesom sige fra om, hvor sælerne så var på det tidspunkt, alt efter hvordan isen lå og årstiden, og hvordan man skulle sætte sælgarn, og hvor de regnede med, at sælerne bevægede sig, og hvordan kulturen var, og hvem som havde fangstområder, og så videre. Så jeg synes, det var en positivt oplevelse at holde på med fangstfolkene. Hvor mere dem, der ikke var fangstfolk, jeg havde det måske lidt svært med, at der kunne komme en dansker udefra og ligesom gå ind på noget, der kulturelt er grønlandsk enemærke. Vi snakker om verdens bedste fangstfolk på sitt område her. Ja, men det er jo vældig, altså Grønland er jo stor som bare det, så det er jo vældig forskellige fangstkultur, eller metodik, alt efter hvor du er. Så for eksempel fra Nord- og Østgrønland, eller Nordvestgrønland i Thuleområdet, er noget helt anden måde, de holder på at fangste og søge hundeslæde, og i forhold til hvordan det er i Østgrønland. Østgrønland er jo et af de få steder, eller det eneste sted i Grønland, hvor man søger hundene i en pilevifte, så man kan se det sådan en kombination af en nome og en traditionel vifte, fordi der er så jævligt mye snø i Østgrønland. Så ved at have forskellige længder på linerne til bicherne, der kan de sprede ud, når der er godt føre, og hundene kan se frem, og man kan komme i kontakt med den enkelte hund, ved at der er en line til hver hund, om den trækker dårligt, og under jagten, om det er jagt på bjørn eller moskusokse, så kan man dreje 1-2-3 hunde og klikke dem løs, så de kan løbe frem og stille dyrene, og holde dem, indtil man kommer frem. Men når det så er så mye snø, så ved at have forskellige længder på linerne, så kan de ikke gå ind bag hverandre og gå i hinandens spor, ligesom man gør i en nome. Og det er kun i Østgrønland, at man ligesom har opfundet det systemet. Hvor i Nordvestgrønland, der har man en lang forline mellem hundene og slætten, og så har man relativt korte skavler, fordi de kører vældig mye i drivis. Så når man krydser en revne i isen, og en hund, der falder i vandet, der vil de andre hunde dreje den op, før at slætten kommer frem, og hunden ryger under slætten. Så på den måde er at altså de er jo verdens bedste fangstfolk i deres egen by, fordi det bliver vældig specialiseret på, hvordan isforholdene og landforholdene og dyrene er lige præcis i det område. Jeg tænker, Karina, hvordan er kvindens stilling i et sånt traditionelt fangstsamfund? Altså, for mig, som er opvokset i den moderne samfund, var det vældig anderledes, og det havde jeg det faktisk lidt vanskeligt med, og gjorde også lidt oprør imod, fordi jeg kunne ikke rigtig tilpasse mig de der forholdene, som var i bygden. Altså, jeg var jo bare 10-årig, da jeg kom dit, og
Jeg har sådan et godt eksempel. Da jeg fik mit første barn, Freja, som er Jente, og hun blev født i Danmark, for det var ikke lov at føde i Grønland. Så vi kom hjem med hende, da hun var 10 dage gammel. Så træffede jeg min nabo, som var gammel fangstmand, vældig hyggelig kar. Og så siger han, gratulerer med barnet. Du skal ikke være lej dig. Jeg håber, du får en søn næste gang. Og så står man der som nybagt mamma og sådan helt... Sagde han det? Sa han virkelig det? Men det er jo også... altså, jeg er vokset op i et moderne samfund og kommet til et vældig traditionelt fangstsamfund. Der det ligesom var mandens job at skaffe mat på bordet, og kvinden skulle holde hus og bearbejde skind og tage vare på familien og sådan, ikke? Så jo, jeg har... der har været nogle... det har været udfordrende, og jeg vil ikke sige, at jeg på den måde tilpassede jeg mig nok ikke helt. Nej, men jeg synes, det er mere tradition, end det er holdning for det. Det er ikke, fordi de er så konservative. For kvinder gik jo en masse på sæljagt på isen og søgte mygesal. Og grønlænderne, de ser jo ikke så mye på, om du er dansker eller grønlænder, eller mand eller kvinde, eller har ring i næsen. Altså, hvis du kan komme ind på sjælen og skytte den, så er du stand up all right. Da er du god nok. Ja. Så det er jo ikke sådan, at man er konservativ i sin holdning og siger, at det bliver fejl, det her. Nej, altså, hvis du synes, det er fint at gå ud og skytte selv og gøre det ordentligt, der er det flot. Det er fint. Jeg synes, det er herligt, at man deler den passion med det. Og omvendt, altså hvis du hellere vil være hjemme og spille kort, så kvinderne, de holdt mye på med at fiske. Ja. Og det var jo også fint, hvis de ville fiske. Og der var andre kvinder i byen, som også har holdt en god del på med fangster. Der er ikke nogen, der ser skævt til dem af den grund overhovedet. Det var... Jeg tror, alle, der kommer til Grønland og viser glæde ved landet og kulturen, de er hjertelig velkommen. Og så på et eller andet tidspunkt, så bestemte dere for at dere ville reise enda længere nord. Hvad var grunden til det? Jamen det var jo, at vi på det tidspunkt havde 2 barn, og skoleforholdene i Grønland var ikke sådan, at vi havde lyst, at de skulle gå i skole der. Desværre, fordi vi var vældig glade i at bo der. Men da barna de kom, kan man sige, der begyndte nedtællingen af vores tid i Grønland. Og så pludselig så dukkede der en mulighed op for at komme til Svalbard, der Martin jo har boet tidligere, eller læst på Unis for mange år siden. Og så gik det ganske fort med at flytte, og efter 3 måneder havde vi realiseret alt. Og var flyttet hit. Ja, men det jo at flytte fra Østgrønland til Svalbard, det er ikke gjort i en fej det heller. Det er vrien logistik, er det ikke det? Jo, det er det. Det er ikke noget, man... Det var ikke enkelt. For det første er det vel dyrt, og vi havde ikke så mange penge, så vi måtte sælge en stor del af det, vi havde, og så fylde hele vores liv ned i 3 store kasser. Og det var så Martin, som blev igen i Grønland for at pakke. Og jeg drog i forvejen med barna jeg drog til Danmark for at tage mig et førerkort, for det havde jeg ikke. Det havde jeg aldrig haft brug for vi havde jo ingen biler i Grønland. Vi kørte jo slætte. Og da vi så kommer til Svalbard og har været her en måneds tid, og vores flyttegods ankommer og åbner, så er der ikke nogen møbler i kasserne. Fordi dem havde Martin efterladt i Grønland, for han mente, det var vigtigt at have vores fangsttrofæer med. Så jeg stod der med 3 svære kasser med kranier og knokler og skind og ben og var lidt forbandet. Men her 10 år efter er jeg vældig glad for, at vi faktisk valgte at prioritere det, fordi en IKEA kan du altid finde. Det er en tøff prioritering, Martin. Ja, men det var lidt trist, var jo også,
vi skulle vældig gerne have haft vores spidsjer med. Ja. Og det var man jo vældig klar i spyttet på Svalbard, og det gik ikke gerne for hundene var jo vaccineret, men det gjorde vi selv. Der var ikke nogen dyrlæge i byen, så vi kunne ikke få det rigtige stempel. Så derfor så kunne hundene ikke få lov til at komme med til Svalbard. Og der var vi i god kontakt med nogle cruisebåde, som tog nogle af vores, blandt andet vores fangstbåd, tog det mere direkte til Svalbard, for ellers har det ikke været muligt rent økonomisk at få den med. Jeg spurgte de, om de ikke kunne tage et par hunde med, for jeg tænkte, faren, altså, hvis de først, på det tidspunkt, hvor vi sender på Svalbard, var ikke chippet, så jeg tænkte, jamen, hvis hundene bare kommer ned på kajer, så er der jo ikke nogen, der ved, hvor længe de har været på Svalbard, så det må det jo gå vældig fint. Men det ville de så ikke. Det havde de ikke helt mod på. Nej. Og det der så skete, det var jo 2 måneder efter, at vi kom til Svalbard, der var et kæmpe rabies udbrud heroppe for første gang i 20 år. Jeg tænkte, faren, hvis jeg havde haft hundene med fra Østgrønland, så havde jeg jo nok været et godt bud på, hvor den rabies var kommet fra. Så set i bagspejlet, det var det måske lidt flaks, at jeg ikke fik dem overtalt til at tage hundene med. Men det var trist at skulle lade hundene stå igen. Mm-hmm. Men det, ja, sådan må det være. Så jo, der var jo tuffe prioriteringer. Men vi vidste jo, at Svalbard er der mye regler, så vi havde tog kontakt til søsmanden i forkant og sagde, det her det er de ting, vi har, og hvad kan vi tage med, og hvad kan vi ikke tage med. For at stå heroppe med hvalknokler og isbjørneskaller, som du ikke ligesom kan gøre rede for, hvor de kommer fra. Det kan jo være problematisk. Men der har vi jo så CITES for Grønland. Og i Grønland for eksempel, der var sælen, der var jo, kan man sige, det var ligesom poteten, den fangstede man 365 dage på året på forskellige måder. Men en måde, man gjorde det på, det var specielt i mørketid, når man satte garn under isen, og så fangede man sæl i garn. Og det var helt vanligt. Det var ligesom at købe mælk i butikken, der var intet rart i det. Det gjorde man kanskje 3 måneder om året, det var helt normalt. Så jeg tjekkede med søssemanden, om det var alright, at jeg tog de her garn med og satte nogle garn på Svalbard. Og det synes de så ikke var alright. Og det er jo sådan 10 år senere, så det er jo sådan lidt morsomt at tænke sig, at man kommer og spørger, synes man, om det er okay at kvæle sælerne i garn under isen. I dag det er jo sådan, ja, selvklart det er helt utænkeligt. Men der står så i loven, at man kun må fangste dem med riffel, så det er jo egentlig ganske simpelt. Men der var nogle ting, som var helt dagligdag på Grønland, som ville være utænkelige på Svalbard. Ja. Men da, du kom med først, Karina, og det var jo ikke akkurat rigget til for dig her. Det var ganske enkle kår da du kom, var det ikke det? Jo, det var det. Jeg ankom jo til ret til mørketiden med en 2-åring og en 3-åring til en kennel, der ikke havde boet en familie på 10 år. Det så ikke ydt. Og jeg havde ingen møbler. Der var ikke indlagt vand. Der var ingen kloakering. Jeg kendte ikke en sjæl her. Så det var bare at smøge ærmerne op og gå i gang. Men Svalbard er jo et utroligt imødekommende og generøst samfund, og jeg havde jo været her i en uge, tror jeg. Der kendte jeg jo allerede de første 20 mennesker, og jeg husker, at vi skulle fejre bysdag for Freja, der vi havde boet her en måned, og der kom 50 folk på kaffe og kake. Og det er jo sådan, Svalbard er. Vældig inkluderende og velkomment samfund, og man bliver vældig glad i at bo her, vil jeg sige. Ja. Ja, for det er vel, jeg holdt på å si, det er vel en av styrkene til så vidt små samfunn, at det blir veldig tett, og man er veldig avhengig av hverandre. Ja, man er det, og man tager vare på hverandre. Det gør man, og det, nu har vi boet her i 11 år. Der er jo så modsat samfundet i Grønland, der folk bor i generationer, er der så stor fraflytning på Svalbard. Der er stor udskiftning her. Det er jo en af de ting, der kan være lidt udfordrende ved at bo her. Man bliver glad i folk, og så drar det igen. Men ellers er det et vældigt flot og imødekommende samfund.
og en vældig fin plads for vores 4 barn at vokse op, synes jeg. Ja. Men så tenker jeg, nå har jo dere bygget opp et fantastisk sted her med Green Dog Svalbard. Velfungerende, masse hunder, flott sted. Og så vet vi at Svalbard på en måte, det et sted for unge mennesker. Det ikke et sted hvor man ønsker at det skal være gamle mennesker. Altså, tenker dere noe på oppbruddet? Altså, på et eller annet tidspunkt så vil dere kanskje vurdere å reise videre, jeg vet ikke. Altså, så gamle vi jo heller ikke. Men selvsagt, jo, så... altså, alting har jo sin tid, ikke sandt? Så vi vældig glade i at bo her, og vi kom jo hit på grund af vores barn, og vi bliver her på grund af vores barn. Så længe familien trives, så vi her. Men hvad der skal ske i fremtiden, det bliver i hvert fald nogle ting med snø og med fjeld, og med helst med lidt jagt også. Men får jeg spørre, så dig Martin, altså hvad det med denne, for dette jo betegnet som en arktisk ørken. Altså, hvad det som fascinerer dere med det? Ja, det jo i forbindelse med, at du siger, at hvad vi tænker om fremtiden, og det er jo, det giver jo en præmis, som siger, at det er vi som vælger. For med de her klimaforandringer, så vil der nok være ganske overbevist om, at hvis snøen for eksempel forsvinder på Svalbard, så 4 måneders mørketid uden snø, så Svalbard ikke så fascinerende længere. For det arktisk klimahåbe, det gør, at mørketiden helt okay. For vi har noget mørke i måske i november og lidt i december, men når så snøen ligger på bakken, så giver det jo ikke genskin. Så vi har jo dage, hvor det mørkt, fordi det overskyet, men hvis det ikke overskyet, så giver det et vist, det giver en liten grann lys, og det gør det vældig fint at være ude. Og luften, altså den arktiske luft, det her crisp, kold luft, er jo noget, man sætter pris på. Så hvis det blev med mørketid og plus 5 grader, altså, så er det et stort hjørnehul, som vil være ekstremt svart. Så er det ikke noget fint sted at bo længere. Så det kunne være et katastrofescenarie, som jo selvfølgelig også ville gøre, at det ville være svært at holde på med hundeslette. Og så er der alt det her, hvad regeringen egentlig holder på med, hvor længe det bliver gå an og bo heroppe. Det virker sådan lidt vældig utydeligt for tiden om, hvad de egentlig ønsker med Svalbard. Så som Karina siger, vi bliver jo så længe, at barnet trives, og de store trives, de er jo utrolig glade for at være på Svalbard. Så længe vi selv har valget, så har vi jo en lang tidshorisont heroppe. Men det er jo ikke givet, at og det er nødvendigvis også, der har det valg. En ting jeg lurer på, og det dere har altså bodd på Grønland, bitte lite samfunn, nesten uten sikkerhetsnett. Svalbard det jo et sikkerhetsnett, i hvert fall rundt Longyearbyen, men også her du ganske alene hvis du kommer langt nok bort. Altså det å leve store deler av livet uten et sikkerhetsnett, som vi andre vant til, hva gjør det med en? Ikke så mye, fordi at det jo illusorisk sikkerhedsnet. Altså nu er der jo mange sikkerhedsnet, der jo forsikringer, barn og folkepension og alle de ting, og det greit. Men om ting går til helvede, om du falder ud af båten, og om du går igennem isen, om du falder i en bræsbrække, så er der jo ingen i hele verden, selvom du er bedste venner med NASA, så er der ingen, der kan hjælpe dig de første 20 minutter. Så kan du ingenting at bruge det sikkerhedsnet til. Hvis du ikke klarer situationen selv i de første 20 minutter og en halv time, jamen så går det til helvede. Og så er det jo, og så kan det jo flot, og man skal jo have, det er klart, man skal have radiotelefoner og nødpejlesender, og det har vi. Vi har det hele med, men det hjælper der bare ikke. Du kan godt ringe hjem og sige, at nu er jeg gået igennem isen, jamen det er flot at kende dig. Men hvis du ikke kommer derop og kommer der videre til helikopteren kan komme frem, og der kan jo fint gå over en time. Og så længe klarer du den ikke i vandet. Så det gør sgu ikke en stor forskel, om det er her eller på Grønland. Men, og på Grønland, der var ikke nogen helikopter at ringe til. Så der havde vi jo også i radiotelefon, så der ringte man jo til sine venner og sine kollegaer, som så måtte springe på snescooter og komme ud og hjælpe en, om den situation skulle være der.
Og det er jo vældig betryggende, at vi har det sikkerhedsnet her. Men uanset, så kan det jo ikke noget, man kan læne sig op af og sige, at det kommer til at gå vældig fint, fordi jeg kan bare ringe til helikopteren. Men de kan, ikke sikkert, de kan være der hurtigt nok. Men dere har jo... Dette er nå engang Svalbard, og her er det isbjørn blant annet, og dere har fire barn. Altså, man må jo hele tiden ta hensyn da, til omgivelsene, tænke over at... Ja, det er faktisk for første gang i 25 år, at det faktisk begyndt at blive rigtig irriterende med den her isbjørn. Fordi nu, vores børn er jo, de er blevet så store nu, så de vil let kunne køre hundeslætte selv, og tage 6 hunde og suse en tur i Bolderdalen. Og det er en anelse frustrerende, at de ikke kan gøre det på grund af en teoretisk, og selvfølgelig i praksis, men isbjørnefare. Men der er jo ikke nogen stor fare. Det brænder jo ikke med isbjørn inde i Bolderdalen. Men alligevel så gør det, at vi bliver nødt til at køre i lag med det. Og jeg tror, at det havde været mye mere lærerigt og motiverende for de, om de bare kunne tage 6 bicher og en slætte og stikke ud, når de havde lyst. Og det kunne de jo godt, principielt. Der er jo nærmest mobildækning derinde. Men fordi vi ikke ved, hvor de her bjørne de kan være, så går det ikke. Og det er faktisk første gang, at jeg oplever, at jeg begynder at synes, det er lidt irriterende. For ellers har det jo aldrig været noget issue med de her bjørne. Og slet ikke på Grønland, der var det jo bare en kæmpe bonus, om de kom forbi. Vi må snakke litt om hundeturene deres også. Dere har jo som sagt 250 hunder her, og dere arrangerer, så vidt jeg skjønner, nordlyssafari. Det er ekspedisjoner over flere dager. Det er korte turer, lange turer, det er turer for å se etter fossiler. Hva er det folk vil oppleve? Hva er de mest populære turene dere har? Ja, hvis vi lige tager de her 250 hunde først. Man kan sige, at vi har 250 hunde på en måde, og så på en måde har vi egentlig ikke. Fordi vi har 8 guider, som hver har 30 hunde. Og det er deres hunde. Så selvfølgelig er det vi, som ejer dem på papiret. Men i det øjeblik, guiden er ansat, så overtager de her 30 hunde. Og når guiden er fri, så er hundene fri. Og det er deres hunde i en sådan grad, så om vi skal ud og køre, så må vi spørge guiderne om vi kan låne nogle hunde. Og det er ikke altid det er lige populært, hvis guiden mener, at de hunde de skal hvile. Og guiden har mye at sige omkring, altså for eksempel avl. Altså det jeg tjekker, det er jo, at der ikke er indavl og sådan rent familierelateret. Men det er guiden, som kender hundene bedst, som har mye at sige på, hvilke hunde, som har de rigtige gener, vi bør krydse. Så der er ikke nogen egentlig, som forholder sig til 250 hunde. Men der er mange, som forholder sig til 30 hunde. Og når det kommer til, hvilke ture, som er mest populære, så har det jo også... en ting er, hvad folk godt kunne tænke sig, og en anden ting er, hvad de formår, og en tredje ting er, hvad de har råd til. Så vores halvdagstur er jo den, hvor der er størst marked, og flest folk, som ligesom kan sætte en halvdag af til det. Så vores ekspeditioner er jo super populære, men der er alt andet lige færre folk, som både har fysik og økonomi og lyst til at være afsted flere dage. Der er mange folk, der får dækket deres behov ved at være afsted i et par timer på en halvdagstur. Men helt klart, det er jo selvfølgelig på vinteren og på snø, at vi piker, hvor vi har flest gæster. Og hvad tænker dere om de som kommer da? Hvordan er de? Altså, er de vant til at klæde sig for kulde? Hvordan er de sådan fysisk? Fikser de dette? Altså, jeg vil sige, det er vældig afhængigt af, hvilke nationaliteter. For folk fra Skandinavien, folk fra Norden, de fleste er jo vant med klimaet og klæde sig ret. Og generelt så er skandinaver i ganske god form. Men vi har jo gæster her fra hele verden, og vi oplever jo folk, som kommer i små ballerinasko og skal på vandretur hen over fjellet, og folk, som stiller i sommerklæder og skal på slettetur i minus 20 grader. Og så der kommer alle typer folk. Men jeg må også sige, at der er vældig stor forskel på, om det er vanlige gæster, eller om det er krydstogt gæster. Okay. Ja, der er ganske stor forskel, for der er helt klart nogle af de, som faktisk ikke aner, hvilken havn de har gået i land i, og er bestemt ikke
klædt på til forholdene. Og det er jo noget af det, der egentlig er lidt skummelt ved Svalbard. Som du siger, så ligger Scoresby ligger jo 800-900 km syd herfor. Men alligevel, der må du drage fra Danmark til Island, og så må du overnatte, og så må du drage til Østgrønland, til flypladsen, og så må du vente på, at der bliver helikopterlejlighed, og så må du flyve ud til den her bygd. Og der skønner underbevidstheden og sjælen, at nu er jeg faren langt væk hjemmefra, og nu må jeg kanskje passe på mig selv, fordi nu er jeg langt borte. Men så Svalbard, der kan du sidde på Nyhavn i København og drikke øl, og der er 6 timer efter, der kan du gå flyet i Longyearbyen. Der kan du gå på IGP og snuppe en scooter, og så kan du blåse ud i fjellet. Og der på 20 minutter, der er du jo let kommet 20-30 km væk, 2-3 mil, og der går snøscooteren i stå. Og der sætter din underbevidsthed og din stadigvæk på Nyhavn og drikker øl. Og der pludselig så står du i knædyb snø, i dårlige klæder og i pitch black. Så det er egentlig sådan rent sikkerhedsmæssigt, er det sundt, at du forstår, fordi det tager tid, og at nu er du faktisk langt væk. Så det er også noget, vi prøver at være ops på med vores gæster, at når gæsterne de virker sådan, ja, som om de har svært ved at forstå en simpel instruktion. Men hvis de har stået i Heathrow i deres spaceredress og er advokater og har jobbet der hele livet, og så står de her i december-januar måned, pitch black, og der står 200 hunde og bjeffer alt, hvad de kan, fordi de gerne vil ud på tur. Og halvdelen af dem skal ikke på tur, så det er jo på alle måder en overvældende oplevelse, som er helt dagligdag for os. Så folk de står med sådan lettere skræmt ansigtsudtryk og har svært ved at koncentrere sig om, hvad man siger til dem. Man tænker, jamen hvor svært kan det være? Det er interessant poeng det du siger der. Altså du sætter dig på flyet i en varmere zone, i en by, og så det pludselig så du i en arktisk ørken. Og det fordrer jo at du klarer at snu om mentalt da. Ja. Ganske raskt, faktisk. Og det det åbenbart ikke alle som klarer. Nej, men der er det faktisk, at vi går hen og tager fat i folk, og så siger vi, pys med marken. Fordi det, der er så vigtigt for os, det er, at hvis de springer fra der, fordi der står alle de her hunde og chefter op, og det er mørkt, og det er jævligt, der bliver det jo selvfølgelig ikke nogen god oplevelse. Men hvis de bare biter tænderne sammen i 5 minutter mere, så vi får sat turen afsted, så bliver der helt stille. Så holder hunden cheft, fordi nu kører vi. Og så er der ingen motorbrug, så er det jo bare slætten på snøen. Og så er det ude i om det er nordlys, eller stjerneklart, eller kan det nu være. Det kan også selvfølgelig også være midnatssol, det kan være mange ting. Men så er det jo en utrolig fredfyldt ting at køre hundeslættet. Og så får de jo virkelig sjæl med sig og får smilet frem og har en fantastisk oplevelse. Men der er ingen tvivl om, at når de bliver plukket op ind i byen og kørt ud hit og får en instruktion af en franskmand på gebrokken engelsk og hundene skriger, der er de, hvorfra er det, vi har begivet os ud på. Så der er vi sådan lidt insisterende på, at hvis vi har nogen, der begynder at sige, nej, det her det er for mye, det klarer jeg ikke, så lige tage fat i dem og sige, så kør med guiden. Altså, kom nu, lad os lige få gang i turen her, for det bliver så fint derude. Og en vældig overgang fra alle hunde, som skriger på at komme til sig, der er helt stille, når man kører. Det er flot. Ja, og jeg vil også sige tilføje, at samtidig så kan det være, er det overvældende for os at rejse den anden vej. Jeg er jo livræd for trafikken i København. Altså jeg har jo boet i vildmarken i 25 år og vokset op ude på landet i Danmark. Så at komme fra det her, som er vores hverdag, som er helt vanlig. Altså nu har vi haft bjørn i nærheden den sidste uges tid. Og min barn er jo så leg af at se isbjørn, så de spørger om ikke de kan få lov til at slå på tv'en. Ikke sandt? Men det er jo hverdag for dem. Og det er jo ekstremt for vores barn at komme til København og opleve trafikken og folkene og det livet, som er der. Ikke? Så alt er jo med udgangspunkt i det, som du kommer fra. Ikke? Ja, sandt. Fortæl, hvordan Freja, da hun var lille, at tage på sæljagt på isen, det er i maj måned, det er ganske let. Det er behagelige temperaturer, dengang var det vældig sikker is, og
Ja, vældig fin jagtform, og det er noget, man fint gør som familie. Så der var Freja jo med yde, og jeg og Karina, den ene blev med Freja på sletten, den anden gik frem og skød sæl og sådan noget. Det var fint. Og det var jo så en del af hendes hverdag, så når vi tog yde, og der lå en sæl, og vi ikke skød den, så blev hun sådan, hvorfor skyder jeg ikke sælen? Og så skøjede vi sådan noget tullede og sagde, men hvem skal skyde den? Og så sagde han, mor skal skyde den. Okay, så gik mor og skyde den. Og der blev hun så lidt ældre, og så pludselig så begyndte hun at se Lion King og Pocahontas og alt det her Disney, hvor dyrene pludselig synger hyggelige sange og er glade for pappa og alt det her. Og der kunne man se, at der blev simpelthen gnister inde i hendes hoved, hvordan faren hun skulle få de der to verdener til at hænge sammen. Og så kommer hun til mig og siger, far, du skyder da ikke moren, gør du det? Ja, nej, det gør det ikke. Du skyder da ikke barnet, gør du det? Nej, jeg skyder ikke barn. Ja, men du skyder den gamle sure far, gør du ikke? Jo, det gør jeg. Og der fik hun ligesom i det her 2,5-3 år gammel hjerne, okay, der kunne hun få sin familie til at passe ind i den her Disney-verden. Dere har jo valgt et spændende liv, som ikke veldig mange andre har gjort. Hvis dere skal opsummere, hvad livet på Grønland og deretter Svalbard har lært dere, hvad vil det være? Jeg er blevet vældig flink i at bage pandekager. Ja. Altså, jeg synes, vi har lært at være utrolig gode til at underholde os selv og klare os med lidt. For i Grønland var det sådan, som jeg sagde før, vi havde 2 både på året, som kom med forsyninger til bygden til hele året. Men vi fangstede jo selv rundt 90% af det, som vi skød og fisk, som vi spiste. Men man gik jo tom for ting. Efter jul, så gik du tom for det shit, der ikke var... der var aldrig brys efter jul i hvert fald. Der var ikke noget mel perioder, der var ikke brød, der var ikke gær. Der var ingenting. Og så måtte du være kreativ og finde på. Grønland har lært mig at sætte pris på de små ting. Og ikke tage ting for givet. Og det synes jeg, den der taknemmelighed og kunne glæde sig, det synes jeg er en af de vigtigste egentlige egenskaber, man kan have. Så det har været vældig fint. Også at kunne give videre til vores barn, bortset fra at de nu har de jo sådan primært vokset op på Svalbard, og her er man jo lidt mere bortskjemt, end man var det i Grønland, ikke sandt? Men jo, jeg synes, det er det her med, at vi har været flinke til, og vi kan klare os med lite. Vi trænger ikke så mye. Det har været en vigtig ting at lære. Jeg er helt enig, og et eksempel på, vi var inde 250 km inde i Skovsbysund Fjord, og inde i 2 båder på vej hjem. Det er verdens største fjordsystemet, må jeg lige tilføje. Altid sådan med en klump i halsen, for man vidste faren aldrig, man skulle hjem. Så pludselig så var der jævla sø, og vi sejler jo i sådan 17-18 fots små både. Så når der var mye sø, så var det sgu interessant, der var mange timer. Og så den anden båd, han har problemer med motoren, og det er bare, i helvede, altså vi skal jo bare hjem, og før det bliver mørkt og så videre. Og han sætter derovre, og så pludselig så bliver han så glad for det. Nu har han fundet ud af, at det er fuelpumpen, det er galt med. Jeg tænker, hvad fanden er du glad for det for? Hvad fanden gør du med en fuelpumpe? Men han tager sin skoletaske op, sådan en som barn har i 3. og 4. klasse. Og ud af den her skoletaske, så tager han sådan en svær skræddersaks. En 40 cm lang saks. Hvor har han den med på tur for? Og så klipper han ud af et stykke præsending, som han skruer sin fuelpumpe op og sætter det her præsending ind i, som ny med bran. Og lykkelig, og motoren kører. Jeg tænker, hvordan fanden klarede du at fikse en ødelagt fuelpumpe med en saks og et stykke præsending? Det gjorde han. Og han var jo så fornøjet, og vi sejlede hele vejen hjem. Og nu virkede det jo. Så don't fix it, for det ain't broken. Og så opløste benzinen så præsendingen, og hele motoren var så stoppet til med præsendingstumper. Men han kom så i hvert fald hjem jo. Og det her med at kunne tage en ølboks og reparere en hundeslette med det, eller for den sags skyld, at hvis hundesletten er gået helt i stykker, så binde en snor fast i et frosten bjørneskin, og så blive trukket på det. Men at se løsninger, og kunne bruge, hvad man har for hånden, det var de utrolig flinke til. Altså nogle løsninger på ting og sager, vi så deroppe.
fordi man ikke havde en Excel-byg i byen, så fandt man andre måder at gøre tingene på. Man var heller ikke så fokuseret på, hvordan du tog dig ud. Vi er jo utrolig fokuseret på udseende i den vestlige verden, men det var ikke sådan i Grønland. Fokus var på dit indre, hvem du var, hvilke værdier du havde som menneske, og du ville jo træffe fangstfolk i Grønland, som gik rundt med sammentapede briller og en strik om livet som bælte og rosa gummistøvler, for det var nu det, som butikken havde, eller som du havde fået fra nogen, og det var ikke så vigtigt, hvordan du tog dig ud. Det vigtigste var, hvem du var som billigt menneske. og fungerede. Ja. Og lige meget om det var grøn eller orange. Ja. Og det er helt klart nogle værdier, som jeg håber, vi sådan har givet videre til vores barn, som jeg synes er vældig vigtige. Ja. Det var en god oppsummering. Tusen takk for en hyggelig prat, Carina og Martin. Og lykke til videre.